Velkommen til. Vi skal have en lille meditation, åndedrætsmeditation i dag, hvor jeg gerne vil starte med at bede jer om at ligge jer ned. Jeg bliver siddende her og guider dig. Så find lige en behagelig siddende eller en behagelig liggende stilling. Det kan være en shavasana, det kan være det rare for dig at have bukket dine ben, så din ryg kommer lidt mere i måtten. Men det er vigtigt, at du har fri passage hele vejen ned igennem kroppen, når du ikke ligger og anstrenger dig. Vi skal som sagt arbejde med åndedrættet. Vi skal arbejde med det, som jeg kalder det fuldendte åndedræt. Det åndedræt, hvor vi ikke bare bliver oppe i brystkassen, men hvor åndedrættet kommer de steder hen ned i maven, udvider sig ved ribbenene, hvor det faktisk kan komme ud, og hvor der kan skabes plads. Så start lige med at trække vejret, mens du ligger her. Og mærk lige efter, hvordan du trækker vejret. Bare lad det være helt naturligt. Så i stedet for at anstrenge dig med allerede nu at få det ned i maven, så bare lige observer. Jeg vil nu bede dig om at trække vejret. Trække vejret og tælle, imens du gør det. Fra når jeg siger start, og til jeg stopper dig. Så du tæller 1 for hver indånding og udånding. 2 næste gang du tager en indånding. Og ser, hvor mange ind- og udåndinger du når, uden at forcere noget på den tid, som jeg guider dig. Vi starter nu. Og stopper nu. Husk på, hvad du kom til. Måske du kom til et helt tal, måske til et halvt tal. Men bare lige observer det. Læg nu din højre hånd på din mave. Måske lige omkring navlen, måske lidt under. Og din venstre hånd oppe på din brystkasse. Start nu med at trække vejret hele vejen ned til den højre hånd. Træk kun vejret ned i maven, så indånding maven udvider sig, og udånding den trækker sig sammen igen. Navlen bevæger sig ud, og bevæger sig ind mod rygsøjlen igen. Observer, hvordan du kan få vejrtrækningen til kun at være isoleret her. Helt ned i den nederste del af maven. Søg at holde brystkassen stille. Ribbenen stille. Du flytter nu åndedrættet næste gang, du tager en indånding. Så du kun trækker vejret til din brystkasse, til din venstre hånd. Så indånding, brystkassen udvider sig. Og udånding falder sammen igen. Brystkassen udvider sig på din indånding. Og trækker sig sammen, kommer ind igen. Måske bliver lidt hul i brystet. Så du isolerer nu vejrtrækningen ved din venstre hånd.
helt oppe i brystkassen lige under halsen. Jeg mærker igen, hvordan du kan isolere den her. Hvordan du kan styre, at du kun trækker vejret så kort ned i dine organer, i dine vejrtrækningsorganer som muligt. Kun bevare den her oppe i den øverste del af din torso. Og på din næste udånding tager du nu begge dine hænder og placerer dem på siderne af dine ribben. Det kan være, at den højre er på de højre ribben, den venstre er på de venstre. Det kan også være, at det er rart for dig at krydse armene. Men det vigtige er, at hænderne er her på siderne på den midterste del af din overkrop på dine ribben. Starter nu ind- og udåndingen, vejrtrækningen. Så du trækker vejret, imens ribbenene udvider sig, isolerer vejrtrækningen hertil. Udånding, ribbenene trækker sig sammen igen med din udånding. Indånding udvider sig ud til siden. Og trækker sig sammen. Observer her. Hvordan du igen kan isolere til den her midterste del af din krop, af din overkrop. Hvordan du kan få siderne til at udvide sig, måske det udvider sig bagpå også. Men den bliver her. Kan du slippe her? Placer den højre hånd tilbage på maven, den venstre op på brystkassen, og du prøver nu at sætte alle de tre dele sammen. Så du tager en indånding, hvor maven udvider sig, ribbenene udvider sig ud til siderne bagpå, og til sidst brystkassen. Og udånding, brystkassen falder ind, og ribbenene og maven til sidst. Så sætter hele den her bevægelse sammen i et flow. Så vejrtrækningen giver det her flow i din krop. Den kommer helt ned i maven og bevæger sig som sådan en trappestige hele vejen opad. Så maven udvider sig, ribbenene ud til siderne. Om på ryggen og brystkassen til sidst. Og tilbage igen langsomt og roligt. Måske du kan gøre hver indånding og udånding lidt længere. Virkelig at isolere de her bevægelser, som åndedrættet giver. Sætte dem sammen. Lige et par gange mere. Hvor du gør det lidt længere. Måske specielt din udånding bliver lidt længere. Bliver ved med at have den her vejrtrækning. Og igen. Ligesom da vi startede, vil jeg bede dig om nu at tælle din vejrtrækning. Fra jeg starter dig, til jeg siger stop. Ha' fokus på den her dybe vejrtrækning, hvor hele overkroppen, hele vejrtrækningsmulighederne, hele vejen ned i maven, ribben og brystkassen kommer i brug. Tømmer lungerne ved din næste udånding. Og vi starter nu.
tæller din vejrtrækning. Og stopper nu. Igen lægger mærke til, hvad for et antal kom du til den her gang. Måske igen det var et halvt. Måske det var mindre eller mere, end da du gjorde det til at begynde med. Observer, hvordan du kunne få vejrtrækningen hele vejen ned i maven. Kommer tilbage til din normale vejrtrækning. Og giver slip. Trækker vejret helt naturligt. Måske du lægger mærke til, at den naturlige vejrtrækning for dig nu er også anderledes, end da du startede. Og begynder lige så stille at vække liv til kroppen. Tælle kroppen med de bevægelser, som du har brug for. Du skal ud af meditationen igen. Men husk dig selv på, at du kan bevare den her vejrtrækning. Selv når du lige om lidt åbner øjnene og skal videre. Så når du har vækket liv til kroppen, tager du hænderne op foran øjnene, og imens du har hænderne ovenover dine øjne, blinker du lige så stille øjnene åbne inde i hænderne. Lad måske blikket være nede, når du fjerner hænderne, lægger dig til rette og er klar til at komme videre. Namaste.